Arne Jonasen er smut i Odense fredag eftermiddag og har to af stallens interessante heste med. Først en KDS, der nu efterhånden snart må samle sammen til sejr. Ja, han har snart fortjent en sejr. Det var tæt på sidst, men ja, vi nåede det ikke. Nej, en hest, der gør det godt hver eneste gang. Ja, den har igennem længere og længere periode har han vist god form, og jamen, selvfølgelig han lige har manglet sidst, men jamen, han gør det godt. Og kan du fortsætte med at holde form på ham? Det virker det til i hvert fald. Opgaven ser vel også fornuftig ud den her gang, selvom der selvfølgelig er nogle gode konkurrenter imod igen? Jamen, det er godt nok et lille felt, men der er også gode heste imod, men jamen, jeg tror, at min hest er blandt de tre i hvert fald. Er han blevet hurtigere fra start, eller har du bare kørt mere offensivt med ham de sidste gange? Nej, han er blevet mere snilt fra start af, og han kan godt åbne reelt, men vi ved ikke, hvad vi gør endnu. Virker til at være en hest all round. Så er der en sæsondebut til Gibson, som jeg tænker, I har glædet jer til. Ja, det er klart, men nu skal han jo i femte sæson, der kan være hård. Han tjente mange penge sidste år, og han har trænet på nu her i flere måneder og trænet godt, synes jeg, men nu skal han i gang først, og vi har ikke de store forventninger her først start. Hvad med sæsonen 2022, når I lige samler sammen sådan? Var det egentlig meget bedre, end det I havde forventet? Ja, det var jo bedre. Desværre nåede vi ikke at vinde just 80 Grand Prix, der var tæt på, men det gik helt over forventning, men det er dejligt. Og hvad tænker man lige i sekundet, hvor det var så tæt på, og så alligevel så langt fra, men du havde jo indløbet gerne solgt den for en anden plads, tænker jeg? Jeg vil selvfølgelig være glad for en anden plads at indløbe, men når det er så tæt på, så er det ærgerligt, men bagefter var jeg mega stolt af hesten. Og en kvalifikation til en derbystart og mange andre store oplevelser, var der vel for jer omkring Gibson? Ja, han har givet os en rigtig god oplevelse, og jeg tror også, at fremover skal klare sig godt, men nu skal han lige lidt i gang igen og komme op i en anden klasse, men han skal nok klare sig. Hvordan er han som type? Vi ser ofte de her femårige efter at have været med i overgangsløbet, så får de sådan en mellemsæson som femårige. Det er jo også det, du må jo tiden vise, om han får en mellemsæson, men jeg håber på nu, at de har udskrevet de her ligeløb til under 400.000, at han kan være med under dem og så udvikle sig der. Så jeg tror på det, og han som sagt, han træner godt. Er der noget på udstyr og balance på Cody og Gibson, som du ændrer i forhold til det, vi er vant til at se? Ah, Cody har fået et par lette sko på, men det har han gjort mange gange, og Gibson kommer til at gå bare ben, og så kommer til at gå optimalt på søndag.